Velkommen til Just Daily Leaderships bogklub episode 5. I den her episode skal vi snakke om ledelse af generationer, og det skal vi gøre ud fra en refleksioner over Emilia von Havns generationen, der skal redde verden med lidt hjælp fra os andre. Og den har jeg valgt at kombinere med Rasmus Ankersen, opdragelse af en vinder, Pace dit barns succes og selvværd. Det er sådan lidt, bøger, der står lidt i kontrast til hinanden, men det er også fordi, jeg har tænkt mig at drage en parallel på tværs af generationer. Så hvis vi for eksempel kigger på generation Y, millennials, sådan nogle som mig, så er det sådan, at en af de karaktertræk, som har hængt ved lige fra vores opdragelse, som vi er blevet født ind i af vores forældre og indoktrineret med, det er, at vi kan blive til, hvad vi har lyst til. Vi kan have frit uddannelsesvalg, hvilket ikke nødvendigvis var noget, som vores egne forældre havde, og derfor er det noget, som der er blevet sådan presset meget ind til os, at vi siger, jamen I har alle muligheder at vælge imellem, og I skal bare blive til lige det, I har lyst til. Og konsekvensen af det er, at man jo kan stå i en stor forvirring og ikke vide, jamen hvad er det for noget valg, der er vi egentlig skal gå efter, hvad er det, der er forventet af mig, og hvad er det betyder at opfylde mine drømme. Og der er samtidig med, at der har været meget tilskynding til, at vi kan blive, hvad det er, vi gerne vil, så ender det også med omvendt, at vi bliver nødt til rigtig ofte at blive bekræftet i, at det vi laver, det rent faktisk er godt nok. Så når det er, at vi har valgt at gå en vej, når vi har valgt at tage en beslutning, det er ikke nødvendigvis, fordi det er mangel på selvtillid, men vi har behov for en ydre bekræftelse af, at de her ting, som der er, vi går og laver, de er i orden. At det er det, som der er ønsket af os. Så det er sådan en måde at også få en indikator på, at jamen, vi gør egentlig det rigtige. Også selvom vi selvfølgelig godt med egen sund fornuft kan sidde og sige, jamen det her, som jeg har taget fat i noget, det er noget, jeg kan lide. Det er noget, som jeg brænder for, det er noget, jeg har lyst til at lave. Som for eksempel den her video, hvor vi sidder og snakker om det her. Men behovet for, at der ligesom på bagkant af det, ikke bare er sådan en stillesiddende accept af tingene, men at der er nogen, der kommer bagefter og siger, det der, du gjorde der, det var faktisk rigtig fedt. Det er sådan en ting, som der er et meget, meget større behov for i generation Y, som et fællestræk hos millennials, at de skal have den her anerkendelse. Og det er ikke nødvendigvis, fordi de er overdrevet meget mere sådan egocentreret, men de har et meget måske et ustabilt ego, som har brug for at have den her reinforcement til at kunne drive sig selv videre, når det er, at selvtilliden den ikke er på plads. Der kan man så sige, at hvor en af de ting er et fokuspunkt, og også det med, at vi skal arbejde med noget mening, og vi skal have et mål med de ting, der vi sætter os, så er skiftet over til generation Z, det er, at vi i højere grad prioriterer i generation Z at være en del af et fællesskab. At sørge for, at vi har noget sammenhæng, sørge for, at vi har noget inklusion. Og den her inklusion og den her forståelse for, at det er, at vi arbejder sammen omkring tingene, den er ikke kun et behov for sætterne, men den er rent faktisk en antagelse, når det er, at sætterne kommer ind på arbejdsmarkedet, ind i en organisation, at de forventer, at det er der støtte til, at de kommer som nye, at der er et fællesskab, der inkluderer dem på arbejdspladsen til at blive en del af en større helhed. Og det er rigtig vigtigt for sætterne at føle, at vi er en del af det her fællesskab, at de er en del af en større mening. Og det er der, hvor vi går fra, at mange organisationer, også meget, meget vigtig fokus på tværs af alle aldre, at det er, at vi praktiserer psykologisk tryghed, altså hvor det er, at vi i teamet kan sige vores holdninger, vi kan komme med vores forslag, vi kan sige vores meninger omkring ting, der kommer og sidde og spare frem og tilbage, uagtet om vi er enige eller uenige,
uden at frygte, at det får konsekvenser, eller at det får dårlig omtale, retur, at man bliver nedgjort på baggrund af det. Alle de her ting her, det er en forudsætning for, at vi kan have noget psykologisk tryghed. Der hvor generation Z så bygger oven på det er det lag, hvor at vi så kalder det for, og nu siger tryghed i stedet for sikkerhed, men det er ontologisk sikkerhed, ontologisk tryghed, hvor det er, ud over at man føler sig tryg til at kunne dele de ting, man er i omgivelserne, uden der bliver set ned på det, men så skal vi også føle os trygge ved, at vi er en del af et fællesskab, som det er, der giver mening for os. Det er rigtig vigtigt for os, at vi føler os trygge i, at der hvor vi er, der er det meningsfuldt, at vi er her. Så det er ikke nødvendigvis det her med at opnå et højere mål og have en højere vision, have noget, du målrettet som person går efter. Det er det her med at føle meningen med det fællesskab og den sammenhæng, der vi har. Og det er jo, tænker jo sindssygt godt ind i, at når vi ser på de politiske dagsordner, som der er forskellige generationer, de prioriterer, så er det jo fra generation til generation, så er miljøet og vores bæredygtighed, og det med, at vi kan leve på sigt og passe på samfundet og passe på hinanden, det er bare vokset generation til generation op mod generation Z, som virkelig kommer til at være dem, der er forkæmperne, og som jo i rigtig, rigtig høj grad kommer til at presse på og gøre verbalt oprør mod, hvad de tidligere generationer, de ligesom har misbrugt ved, at de ikke har prioriteret naturen og den verden og det samfund, som de skal overdrage til sætterne på et tidspunkt. Og det synes jeg er sådan nogle rigtig spændende ting, fordi det er rigtig vigtigt at se ind i. En anden ting at forstå som organisation, som måske godt kan tale lidt imod det, som jeg sagde med, at det ikke fordi sætterne de har nødvendigvis et stort ego i forhold til for eksempel Y'erne, kunne godt måske have det lidt større, men det er heller ikke det, jeg vil sælge ind på, at så har de alligevel en opfattelse i generationen af, at de er en helhed. De er ikke kun et tal på et stykke papir, en ny medarbejder, der sidder i afdelingen. Der er en reference i Emilias bog, som henviser til, at sætterne kan opfatte sig selv som, at CPR-nummer er lig med et CVR-nummer. Det vil sige, at et menneske i sig selv er en serie af er en organisation, eller er et værdisæt, er en vision i sig selv, er en leverance for integritet, er en portefølje af services eller produkter, og har et samarbejde, som om det var, at du signede op med en leverandør om et større projekt, når det er, du onboarder og skal have gang i et samarbejde med en sætter. Og det er jo ikke fordi, det skal betyde for en virksomhed, at de skal bruge 10 gange så mange ressourcer på at ansætte en sætter, som det er at ansætte en Y'er eller en X'er, eller hvad vi nu har. Men det, som det er, man skal have fokus på, det er, at de altså ikke nødvendigvis er så ensporede. Der er en fuld pakke, når det er, at vi ansætter en sætter, og det skal både være at kunne rumme deres kompetencer og rumme deres værdisæt, og at kunne se, at virksomheden den bidrager til den mening og det fællesskab, som det er, at sætteren gerne vil være en del af. Og det behøver ikke nødvendigvis at skulle være, altså det kan godt være, at der er mange virksomheder, der bliver nødt til at prøve at justere kulturen, så det er, at vi kan inkludere en ny generation ind til den måde, vi arbejder på. Og det kan godt være en stor omvæltning for mange organisationer. Men en af de ting, som der i hvert fald bare er rigtig, rigtig vigtigt at vide, det er, at vi kommer ikke til at undgå det. Det er ikke sådan, at vi kan sidde i en konservativ generation og så sige til sætterne, at de bare skal indordne sig efter den måde, som det er, vi gjorde det i generation X, hvor det er, at det måske har været mere acceptabelt for Y'erne at se ind i den konstruktion og acceptere, hvordan det er at leve efter de spilleregler. Men ligesom til at sige, på et eller andet tidspunkt, så er der et generationsskifte, så er det X'erne, jamen de begynder stille og roligt at blive reduceret i antal, og vi begynder at få sættere, der skal være ledere, og de begynder at påvirke hele vores kultur, så vi kan lige så godt begynde at lære af den nu, og så se på, hvordan er det, at vi også kan inkludere resten af virksomheden i den her rejse, den her udviklingsrejse, hvor vi bygger vores kultur i vores virksomhed. Og det er jo en af de ting, som jeg synes, der er enormt fedt. Det er jo det her omkring inklusionen, omkring at vi ligesom sammensætter nogle teams,
hvor vi har en forståelse for, hvad det er, der sker. Og nu har det lyttet som om, at vi skal gøre rigtig meget på sætternes vilkår. Men en af de ting, som faktisk også er en forudsætning for at arbejde med Generation Z, i hvert fald i sådan gennemsnitsbetragtningen fra bogens side af, det er, at vi skal i højere grad begynde at arbejde med mentorship, end det vi har gjort før. Det vil sige, at det er normalt for mange virksomheder, at når du kommer ind, så får du tildelt en mere erfaren kollega, som sidder ved siden af dig, som lærer dig, sådan her gør du den her opgave, det her, det er altså praksis her i kommunen, det er sådan her, vi arbejder til daglig med tingene, og sådan her har historien været gennem i virksomheden. Men i virkeligheden, så er mentorship ikke nødvendigvis noget med dem, der har været der lang tid i branchen, og dem, der er højere op i halderen, som det er, der mentorer de unge. Men at den her mentorship-rolle, den egentlig skal være gensidig. At der er ting, som det er den generation med større anciennitet og højere alder og med læring fra en anden kultur, kan lære af den yngre generation og de nye kompetencer, der kommer ind i virksomheden. En ting er, at de kan have nyere uddannelser, der er mere opdateret, men de kan også have nogle værdier og et fokus, som er anderledes, og som kan hjælpe os til at forstå, hvordan vi også behandler den her nye gruppe og leder den her nye gruppe af medarbejdere. Også hvis vi har en forretning, hvor det er, at vores kunder ser det her situation, eller generationsskifte, at vi også begynder at lære, hvordan det er, vi markedsfører og taler til generationen udenfor. Og det er jo, vi er alle sammen i stand til hele livet igennem at opdrage på hinanden med de bedste intentioner. Og det er derfor, i stedet for at kalde det opdragelse, så skal vi kalde det mentorship. At vi skal prøve hele tiden at sørge for, at der er en lille snert af noget omskoling, eller hvor det er, at vi er åbne for at kunne tage imod nye indtryk og nye verdensbilleder. Vi kan komme med vores erfaring omkring det, vi kan komme med vores holdning og sige, jeg er ikke enig i det her, jeg synes, at verden den ser sådan her ud i stedet for. Jeg forstår din holdning, jeg forstår, hvor det er, det her det kommer fra. Jeg har bare rigtig svært ved selv at se det som noget, der jeg tror på. Så det handler om at forstå det, tage imod det, lytte til det, finde ud af det, reflektere over, hvordan det er, at den her verden den også kan se ud, og se, om det er noget, som vi ikke kan snakke ind i, når det er, vi sidder foran Generation Z. Uanset om det er i en leverandørsammenhæng, om det er en medarbejder, der sidder i vores afdeling, det er en ledelsespost, hvad det nu ellers er. Vi skal sørge for at være der til at kunne coache hinanden og være sparringspartner for hinanden. Og det er okay, uagtet om du er medarbejder til leder, leder til medarbejder, leder til leder, eller hvordan det nu ellers fungerer. I skal alle sammen kunne være i stand til at kunne lære fra hinanden, lytte til hinanden, og sørge for at støtte hinanden og inkludere hinanden i de her fællesskaber. Rollen, som man har som medarbejder, og som leder, og som øvre ledelse, er et spørgsmål om, hvem man har ansvaret for. Det er ikke et spørgsmål om, hvordan det er, man behandler hinanden. Vi er alle sammen nogen, der skal kunne tage vare på hinanden, vi er alle sammen nogen, der skal kunne støtte hinanden, og vi skal helst også gerne alle sammen kunne have tillid til hinanden, sådan så det er, at vi er trygge ved at kunne uddelegere det ansvar, som det er, vi har med hinanden, og kan lære fra hinanden, når det er, at der er noget at hente til organisationen. Så det er jo nogle af de store ting. Og grunden til det er, at jeg så lige prøver at se ind i, Rasmus Ankersens opdragelse af en vinder. Det er fordi, at jeg er kommet til at tænke på både en ting, som Generation Y har nogle quirks med, men som Generation Z også kan have nogle udfordringer med. Og det er det tidsperspektiv. Alle teknologier går hurtigere i dag, end det var, de gjorde for 10, 20, 30 år siden. Alle beslutningsveje og beslutningsprocesser ønskes optimeret, så vi kan tage hurtigere beslutninger, vi kan komme hurtigere ud over stepperne. Og noget af det har desværre bidraget negativt til udviklingen hos både Generation Y og Generation Z, om at når de starter på noget, så forventer de også direkte, at det får en konsekvens. Er det noget, vi direkte kan se fokus på, at der kommer hurtig handling. Det er også derfor, når man sidder og laver bonusordninger og alt muligt andet, så nytter det ikke noget, at man laver en bonusordning, som først kommer til udtryk om 3 år på baggrund af et resultat, der du lavede i går. Fordi du kan ikke mærke, at det, som du sidder og bidrager med nu, det har en effekt nu. Ikke at jeg nødvendigvis fortaler for bonusordninger overhovedet. Det er noget skræmmende at indikere, at man hele tiden giver mere og mindre af, efter at du foretager den adfærd, du har, som om at guldruden den kun er lavet guld. Men det, som man i hvert fald kan sige, det er den anerkendelse, der kommer, den reinforcement, der kan komme fra en som leder,
den kan godt være rettidig. Den kan godt være der noget hurtigere, når det er, vi har med nogen, der er så restløse, som både Y og Z'er kan være i deres arbejdsdag, omkring noget, der er, de leverer. Men samtidig så er det også rigtig vigtigt, når man så sidder i mentorship-rollen for Z'ere, og sådan set også for sådan en som mig, jeg kunne også godt lære det fra tid til anden, at det er, at man ligesom fortæller dem, det som det er, der gør, at vi får en succes, det er altså ikke held, ligesom at købe det rigtige Eurojackpot-lod, og du vinder 500 millioner, at så er du ligesom, bang, jeg har gjort en handling, det var den rigtige, jeg gjorde det på det rigtige tidspunkt, det gik hurtigt, lynhurtigt, kæmpe gevinst, det er sådan her, det kommer til at fungere. Men det er egentlig, at vi skal prøve at lære disciplin. Og disciplin er jo ikke en kæftrit af retning, men disciplin, det er, at du har en konsekvent måde, der du arbejder på i nogle små skridt, for at opbygge noget, der på sigt bliver noget robust, der giver værdi i længere tid. Og det taler også lidt ind i forandringsledelse fra Morten Mønster, som I kan se i en af de tidligere episoder, hvor jeg snakker om jyttebøgerne, at der er det altså sådan, at hvis vi kan starte med at lære en kompetence 1% om dagen, at hvis vi kan øge kompetenceniveauet eller øge noget færdighed inden for et område eller på en opgave 1% om dagen, jamen så skal vi nok nå målet på sigt, og vi skal nok sørge for at få det bygget op i en kadence, sådan at det bliver stabilt, når det kommer op og kører. Det er altså ikke en indlæringskurve, hvor vi fra dag 1, selvom mange onboarding kan være meget, der skal læres på kort tid, er det altså ikke bare, vum, du har lige lært det hele på en uge, nu skal du være ekspert i det resten af livet. Det er altså ikke sådan, det kommer til at foregå. Vi kommer til at skulle gentage det. Vi skal være klar til at lave fejl. Vi skal være klar til, at medarbejderne laver fejl. Men vi skal også være klar til at fortælle vores ansatte, at det er okay at fejle. Det er okay at bruge lang tid på at lære en opgave. Og det er rigtig fedt, hvis det er, at man dag for dag begynder stille og roligt at få succes med noget. Selv hvis det er, at du fejler 10 gange om dagen, hvis du lykkes en gang de første par dage ud af de 10 gange, du prøver, og det så ugen efter, så er det 2 ud af 10 gange, ugen efter 3 ud af 10 gange. At du så lige pludselig begynder, du bliver mere sikker i det. Du ved, hvordan du skal konsekvent eksperimentere med ting. Du ved, hvordan du skal lære det. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at alle ledere, de giver plads til den form for træning. Fordi det er egentlig, det er måden at gøre det på, hvis det er, at vi skal have nogen, der bliver sindssygt dygtige til deres fagområde. Hvis vi skal have nogen, der bliver sindssygt dygtige og robuste til at arbejde med et bestemt område, med nogle bestemte opgaver, udvikle nogle bestemte løsninger, få de gode idéer. Vi skal give plads til at eksperimentere, og vi skal sørge for at lære, at det er, at viden den ikke kommer fra den ene dag til den anden. Det er en træning, vi arbejder stille og roligt. Og den investering, vi gør os de første par måneder i en medarbejder, den ser vi konsekvensen af på lang sigt. Det skal nok komme. Vi ansætter ikke en medarbejder, fordi vi tænker, bang, så skruer vi en ny medarbejder ind. Det er en ny FTE, vi har i regnskabet. Bang, det er lige plus x antal 100.000 mere til fakturering om måneden. Og nu er vi så meget højere, fordi vi har budgetteret med, at vi ansætter 3 nye mennesker. Men de 3 nye mennesker, de performer altså ikke på samme måde som dem, der har siddet der i 5 år. Så det er en investering, vi starter op med, og det er en læring, det er en mentoropgave, at simpelthen prøve at indføre dem stille og roligt i det. Fortæl dem, resultaterne kommer ikke de første par dage, det er noget, vi arbejder os frem imod, og det er noget, der hele tiden er en løbende udviklingsproces, der vi sidder med. Og samtidig så skal vi også huske det som leder, når vi begynder at investere tid i vores medarbejdere, så er det altså ikke fordi, de skal levere resultaterne i morgen. Det er fordi, vi har et håb om, at det er, at vi kan bygge noget vækst hos de medarbejdere, at vi kan opbygge nogle kompetencer hos dem, lære fra dem, udbygge og skabe noget synergi til resten af teamet, og sørge for, at det er at de er klar til at drive virksomheden, når det er, at de er kommet godt på plads, og kan få de nye idéer, der skal drive virksomheden videre, efter det er, at vi ligesom har forladt arbejdsmarkedet. Så og det er jo, kan man sige, at det var jo bare en af de korte nævnelser tilbage til opdragelse af en vinder. Fordi det handler også noget om, at der ligger en vis tid i at mestre et område. Vi kunne altid snakke om de 10.000 træningstimer, og at jamen, du bliver nødt til at starte fra da du er 5 år, hvis det er, at du skal komme op på elite-niveau. Det er ikke de ekstremer, der vi sidder og kigger ind i. Men det er kadencen, det er hele ideen i, at jamen, vi skal sørge for, at der er noget konsekvenstræning,
hvor det er, at vi hele tiden bliver dygtigere, hvor vi kan fejle. Vi skal ikke altid gøre det, der vi er bedst til, fordi så bliver vi jo ikke bedre. Vi skal begynde at gøre de ting, vi ikke kan finde ud af, men som vi har brug for at lære, for at kunne levere noget. Og det er det, træningen går ud på, det er det, øvelserne går ud på. Og det er sådan, at vi kan bygge os selv op, det er sådan, vi kan udvikle vores egne teams og vores egne medarbejdere. Og det gælder uanset om det er fra, at du nu står kun, og du får sidestik 3 gange at løbe en tur på 3 kilometer, eller du gerne vil op og løbe et halvmarathon, at der ligesom er en kadence til det. Du kan ikke bare gå ud og smadre igennem dag efter dag, lige de første par dage. Du skal lave en stille og rolig 1% progression, indtil du kommer op til dit mål. Og det samme er det, når det er, at vi arbejder med styrketræning. Det er, at jeg vil gerne løfte 100 kilo, så jeg starter med at gå hen og tage 100 kilo, indtil det bliver nemmere. Så er det noget med at ødelægge din krop og langtidsskaden. Find ud af, hvor din grænse og dit pres er, og træn med det, og begynd stille og roligt at arbejde sig opad, indtil det er, at man ser de resultater, man gerne vil. Og det er jo så de fysiske dele af det, men sådan er det også med de mentale. Sæt dig ned med en ny teknologi, som for eksempel idiot mig, der sidder og laver YouTube-videoer uden at redigere dem, og prøver også at sige, jeg laver også noget, så smider jeg Reels på Instagram, og Reels på eller TikToks laver jeg, og jeg smider det her på YouTube, og så spammer jeg på LinkedIn og alt muligt andet. Ligesom prøve nogle ting af for at se, jamen okay, hvad virker? Nu prøver vi at lave noget helt lavpraktisk. Det her, det er first take på alt muligt. Det bliver ikke nødvendigvis en særlig god kvalitet, men det er et sted at starte for at producere noget, og så kan man så se, okay, når jeg nu har prøvet det, kan jeg så lige lave noget mere senere, og kan det så blive bedre, efter det jeg ligesom har gjort mig nogle erfaringer med det, som det er, jeg sidder og producerer. Og så er det jo selvfølgelig den sidste ting omkring det her, hvis det er, at du også selv sidder og gerne vil være, det er jeg ikke, men har en intention om, at du gerne vil brande dig selv på tværs af sociale medier og blive til noget inden for det. Det er, at bare fordi du producerer 100 videoer og spammer dem på tværs af 100 platforme, så er du altså ikke kendt i morgen. Det kommer over tid, det kommer med disciplin, og det kommer ved at lære af de ting, som man leverer først. Se på, hvordan det er, de performer. Kan vi lave noget bedre? Hvad er det, der egentlig bliver ledt efter? Og hvordan er det, vi markedsfører det? Så al træning, tag det i moderation og i progression. Og så have tålmodighed til, at disciplinen, den skal nok få dig i mål. Så tak fordi I ville lytte med. Og husk det nu. Led med hjertet.